Jeg kan frise til lykke med sejren. Det bliver til 2-0 i dag over St. Pauli. Hvad var det for en testkamp, du så derinde? Jamen, det var en god test for os. Også fordi vi fik nogen, der ikke har spillet i weekenden, i spil. En kamp på et højt niveau i højt tempo mod en modstander, der kom med noget fysik og noget power og prøvede at gå lidt højt på os ind imellem. Så det var en rigtig, rigtig god kamp for os. Også rent taktisk i forhold til at prøve at matche den måde, de forsvarede sig på og spillede på. Vi prøver at spille den ud meget af tiden. Specielt i første halvleg går det rigtig godt mod en klassisk tysk modstander, der presser rigtig højt. Jeg synes, vi kommer rigtig godt ud af det første halvleg. Vi er lidt, ja, ikke lige så godt i anden halvleg, lidt dårligere på bolden. Vi lykkes med at spille os ud af deres første pres, og generelt så er vi gode på bolden igennem hele kampen. Dog bedst i første halvleg, så går vi lidt ned i anden halvleg, men man holder dem for store chancer stadigvæk, så en god præstation også. Vi var bedst i første halvleg. Jeg synes, vi administrerer vores positioner godt, spiller ud af deres pres og gør ondt på den. Det gør vi reelt kampen igennem, men det vi gjorde mindre godt i anden halvleg var vel, når vi så kom på kuglen. Godt nok kom vi frem til nogle store chancer, men jeg kunne godt ønske mig, at vi var lidt mere fastholdende i spillet. Hvad synes du om jeres defensive præstation derinde? I holder jo 0 mod St. Pauli. Ja, en rigtig, rigtig, rigtig god defensiv præstation, synes jeg. Det er ikke, jeg tror ikke, jeg har en redning. Jeg tror, de har nogle indlæg, de bliver lidt halvfarlige på, og ellers så holder vi dem for fadet, og det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Vi bakker op omkring hinanden, skubber ind under, god til sideforskyde og kampen igennem. Jamen, der vinder vi de fleste af vores dueller nede bagved. Og så står Hansen også en god kamp, så det gør det lidt nemmere. Jeg ved ikke, hvor mange kilometer der er hernede, men det antal kilometer for at køre hernede, det var det hele værd. Også at man nogle gange møder lidt nogle andre type spillere, nogle andre systemer, lidt en anden form for aggressivitet, en anden form for spil og nogle andre ting, vi skal kunne mestre og møde. Og det var rigtig, rigtig godt match for os i dag. Hvad giver det for dig som ung spiller at prøve at blive testet mod nogle tyske modstandere også? Jamen, det er klart, altså, det giver en del, fordi det er en stærk modstander fysisk, og de spiller i et højt tempo, og det er noget, jeg gerne selv vil op på, og jeg synes, det lykkes godt i dag. Nogle af os, der ikke har spillet så meget, vi fik 90 minutter, og det er rigtig dejligt. Og så mod en rigtig god modstander, synes jeg. Hvor man får smagt lidt på niveauet, og jeg synes, det var en rigtig god kamp. Du får selv 90 minutter ind i målet. Hvordan var det? Det var dejligt. Det er jeg glad for. Det har jeg savnet. Nu har vi ikke spillet så mange reserveholdskampe endnu, men jeg tager det, jeg kan få, og det var rigtig dejligt.